Velkommen til. Det er en lidt spontan opstart, det her. Vi er midt i det hele. Som sædvanligt, så er jeg på vej ud af døren alt for sent. Hvorfor? Jeg lod mig fange noget, jeg ikke skulle lade mig fange her. Sådan er det jo typisk. Sprang jeg lige ind i bussen, og der var nogle snak, der skulle foretages og noget. Så er vi her, og jeg var mega træt, så jeg faldt i søvn undervejs. Så jeg forsøgte at tage nogle fuglebilleder, men jeg tror, fuglene lige i øjeblikket, de synes, der er for varmt. Hvorfor? Over 28-30 grader. Cirkus. Det er møgvarmt. Det er ubehageligt at være her. Sådan liv. Det kan vi ikke gøre noget ved. Det er sådan set bare det, jeg vil sige. Kort, hurtig indslag info. Værsgo. Vi er heroppe igen. 4. dag i ugen. Det er torsdag. Den 25. Hvad? Jeg har lidt på fornemmelsen, at rygterne har spredt sig et eller andet sted derude fra i går til i dag. Jeg ved ikke. Der er nogle drenge med inde herindefra, der er kørt ud for første gang i dag. Og de drenge, de spørger som noget af det første. Må vi have lov at spille musik? Og så har de taget en af de her store boombokser med her. Og det giver der grønt lys til. Så er der sådan et af de her gamle numre, eller gamle og gamle. Det er i hvert fald 90'er, 2000'er deromkring. Hit. Jeg kommer så til at tænke på, men kan vi vide, om snakken den begynder at gå derude? Fordi da jeg så sætter dem af, og de har fået mig til at gøre akkurat det samme, som de tøvede sig i går, og synge, eller sidde mime med i hvert fald, eller på det, jeg kunne, så kunne jeg om der så ikke er en flok tøser derude fra, der kommer ind og siger hej, og de er alle sammen meget høflige og venlige osv. Så vi så ned bag i og spørger, om de må have lov at spille musik, og det siger jeg også ja til. Hvad gør man så? Så spiller man jo lige West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. En gang til. Inden jeg er færdig herude i den her uge, så tror jeg, jeg har den på jern. Jeg ved, jeg lover inden. Jeg har kun en dag, og så i morgen tilbage. Det kunne måske være min frelser. En anden ting, det er, at der var nogen, der satte noget andet musik på, som jeg også kunne. Og den her gang, der fik jeg så sådan noget som Don't Worry, Be Happy Now. Og så var der lige When Every Time You Kiss I feel the static and every time. Så vi er, ikke? Og så bare lidt mere upbeat, som man siger. Ja. Yeah. Med alt det taget i betragtning, så synes jeg egentlig meget cool. Det er fedt nok et eller andet sted, måske hvis jeg bliver kendt som den syngende buschauffør herude. Fordi vi har allerede en i Aalborg, har jeg hørt. Men igen, jeg kan ikke være den syngende, fordi jeg er bare den mimende. Det kan være, jeg bliver den mimende buschauffør. Så tager jeg ikke en anden mands titel. Det har det egentlig godt med. Smid lidt info om, at jeg har haft to hold op at køre. Og dem begge to har spillet musik, og jeg har siddet og mimet med. Jeg ved, om det er det, jeg bliver kendt på herude. I don't know. Halløjse, det er bare lige mig, der prøver noget af her. I forhold til noget forskning. Nej, ikke så meget forskning. Det er nok mere afstand til kameraet. Og så har jeg lige fundet af det her shower depth of field. Det er lidt lækkert at se på, ikke? Så hvis jeg nu kunne stå her, stadigvæk giver den der følelse af, at vi bevæger sig. Eller de der, der skulle gerne vise depth of shower field, field of shower Det er nu, det ser crisp ud, fordi man bliver skilt sådan ud af baggrunden. Den her linse, den kan have sådan nogle ting, den kan også makro. Men jeg kan vælge, når den zoomer ind, så det basker helt vildt. Men vi er stadigvæk oppe i Jørgen. Vi laver ikke noget spændende. Går om 4 minutter og hente børn herovre og stoppe, hvis der kommer nogen. Og lige ser ham den anden, han kører afsted med en helt busfyldt. Jeg tror på, at der er rigtig mange mennesker, der skal hjem i aften inden for byen af. Så der bliver rigeligt at se til, og der bliver helt sikkert også rigeligt med festaber. Sandsynligheden for, at der er nogen, der laver belage. Den er der også. Jeg kan ikke lade være med at kigge over på det her billede, for det er faktisk lidt, det er lidt sprødt. Og Brian, han har glemt at tænde sin mikrofon. Så det her, det er en ren skært test. Så må vi tage, hvad der kommer fra mikken her. Sorry. Men det var faktisk bare en test, og så begynder han at snakke, som han plejer. And I'm going. Anyway, anywho, anyhow. Har arbejde, jeg skal passe. City. Der siger det, altså, jeg skal.